Ilappuulersoq atorlumuukior manna aammaarsuta iullimut tusarnaartittissagut aallarnersugut maali kristianskirkimi aallartippagu aallarniutigalugu silatangiaalluta atorparput qaammarsangaалluarma kuutitta иллуа oqalussummi kristianskirkimi qaamasummi kusanartumi iserumminartumilu aallartinnerput nuannaarutigalugu tevigaalu maali tusarnaartittissatsini immiusilisatsinnilu ikiussutillu akuersisut tikilluarpusisullu silatangiaasarnersu ilerpuo nunatsinni yuussiortarnermi ilerpuusartutilaan taamalu aallartilluta maani aamma taama iliorluta aallartilluta. Vi indleder vores julekoncert her i Christians Kirke, som nu er ved at blive en tradition. Vi startede med at synge udenfor i entréen med salmen Qaammarsangaалluarma kuutitta иллуа. I denne lyse, smukke og rare Christians Kirke er vi glade for at starte vores julekoncert. Og vi takker alle, som er behjælpelige med koncerten og optagelsen, og de, som har budt os velkommen. Juusimut erininersuli annuulersarpu illuingalaamu kissalaartu qaamineqartuni juussipulluриaani ikititereleraangana soorlulu qilaa ingalaangui taqarserfinsut illumit arsarneri illuqarfikkulaqarfilluqulaanni ullurissani uisorilasuni ilaartorlumit qaamineqaleraangala juullip qaamaanga ersertartu erinineru isummanni ingerlaartuartu assingali siarpisarlutik qilanmi tasisuaartu illutik ingerlaaleraangi avantarpusinnerusumi kaperslaa taartitaanini qaamraartuarnissaani riutisarnerat ikittutupittaraa juullimut erinineru maan kaperlassiunnikkaluarsuta valungisinnaasarparpu ukiuttaarnerpaafigigaa quguyunner ilassaqatigiinner immitsinullu qallaarniqatigiinniitsini paassarlugu tamakku iliuuti kikkunu taman qaammarputaasu soorlumi sumulluuneel kaviarutta qaamasummuaqalersimasu qungultuput illuta takutittarsugu illuqarfitta innersarnaatigu uummatitsinneersutullu ittumik qaamanelersorluta qanortorlu yuullinuanneri tamanguaslu yuullimik illuarat. At synge udenfor er en tradition, som man har brugt i Grønland i mange år. Når vi tænder julestjernen og vores vinduer bliver oplyst med varme, glæder vi os endnu mere til jul. Det er som om himlen spejler sig i vores vinduer, og nordlys og de blinkende stjerner viser, at julens lys klarer op. På samme måde som glædens flygtige mening spænder de sig elastisk ud i himlen. Julens glæde tænder håbet om lysets tilbagevendende hos dem, som bor i det nordligste, hvor vintermørket er over dem. Selvom vi ikke har vintermørke her, ved vi, at det er årets mørkeste tid. Et smil, en hilsen, nærvær imellem os er adfærd, som spreder lys for os alle. Hvor end vi kigger, smiler alle lysene til os, når byen bliver pyntet op. De lyser op, som kom de fra vores hjerter. Må julen blive glædelig. Glædelig jul til jer alle. Galakiterinarsuqatigi aavaat København hallalpartu ukiutuokitiuissal ingerlalitsin qanpingaarutartin supaasarpartaami yulli tusarnaartitsina qanoqaama uugutsini pingaarlulu saajaqartinga angiuqqaaguummi qatanngutigut ilaquttamullu asanniittumi qaasarpagu qanortorlu aami ilissi ilannuasilu yuullimmi illuarnartumi nuannarsumillu atuigisi ullumilu tusarnaartitsisatsinnu tamanguassi tusarnaartu tikilluarpuatin. Det grønlandske korarbejde, som har base i København og som fungerer på det 28. år, bemærker, hvor vigtige julekoncerten er for os. Vi sender kærlige tanker til vores forældre
søskende og familier. Vi håber også, at I vil få en glædelig og salig jul sammen med jeres nærmeste. Vi ønsker alle publikum velkommen til vores koncert. Unnu mutakum soorku kylmyysmullosnaquttorpu. Maaru Kristu. Renasmusettilu isaitsittisaaq aka tasutsuinam aka sabaatskuttiiki mylkoditsi. Det bliver sortusakut kristianskirke pentettusos sørlands amaniasom det bliver sortu Asger Valdemar Dinesen Kjærulf. Engelsenihtu det bliver sortu marsuk desasseltik Seri Ingeborg Dinesen Kjærulf Anna August Buch Roman. Tämän muistutsuat. I aften vil vi blive dirigeret af vores dirigent på 3. år, Marco Grisbo fra Sicilien. Birgitte M. Nielsen, Agan, vil præsentere vores sange. Musikerne er Christianskirkens organist Søren Johansen, og på cello er det Asger Valdemar Dinesen Kjærulf. Og på violin er det August Krohmann og Sigrid Ingeborg Dinesen Kjærulf. Velkommen til vores koncert. Den vi lige har sunget om Sanatlormat Gudtidelsjord, det er af Jakob Lund, hvor Guds hus er veloplyst, kirkeklokken ringer og sjælen glædes. Det betyder, at det er jul. Jesus er født. Æret være vor Herre Gud i himlen. Og nu skal vi synge i nummer til Gågårdse af Karen Stenberg. Mine medmennesker, lad os frydes over Jesu fødsel. De troende sjæle er taknemmelige for julen.
Den næste sang, det er Nipiti Danganur af Johan Clarks arbejde, og melodien er af Ejvind Harder. Det er en sang om julemærket, som har eksisteret i 50 år. Men breve og julekort er svært ved at bukke under for den digitale verden, hvor man sender julehilsner via Facebook, Instagram, mails osv. Julemærket blev udgivet for sidste gang i år. Vi vil derfor hylde dette meget betydningsfulde julemærke, som mange kunstnere har holdt i live i mange år. Det grønlandske kor arbejde har været og er stadigvæk ambassadør for julemærket. Nipiti Danganur. Nipiti Danganur, Juhlimut Binitika, Usana Tua Fluti, Asane Tanga Uti, Amawin Oparavi, Juhlimit Bishnuavi. Nipiti Danganur, Juhlimut Binitika, Usana Tua Uti, Dultua Tua Havi, Biko Isut Inuit, Damadut Sanam Nati. Nipiti Danganur, Luana Utingua, Iumana Tapiso, Ilua Putapiso. Den næste sang er en Nasisopusaktivitet af Jonathan Motzfeldt, vores tidligere hjemmestyreformand. Vor frelser hører os alle, vi beder en bøn med kærlighed til jer, til dig. Din nåde er enestående, du er den, der elsker, og du er den ventede og sendt ud efter.
Yoshimi Emerson Død. Det skal vi synge sammen. Det er den grønlandske udgave af Glade Jul. Den grønlandske blev skrevet af Jonathan Petersen. Melodien er af Frank Hofer. Dejlig jul. Lad os glædes over og synge om julen sammen med englene. Tusind tak, mange tak for, at I vil synge med os, og selv der kommer en fællessang senere end os. Den næste sang, vi skal synge, der går til Jødhedersson af Rasmus Bertelsen. Se, julen nærmer sig. Lad os forberede os og gøre os klar. Menigheden samles i kirken og hylder Jesus. Lad os alle fejre julen. Der går til Jødhedersson. Der går til Jødhedersson.
Tusind tak på jeres svar. Nu er tiden til, at vores dirigent, Marco Crispo, buongiorno, til at han lige vil præsentere sig selv. Jeg vil sige, at Marco er portrætteret over sammen med os, og vi er virkelig glade for at have ham som dirigent. Så kom og fortæl lidt om dig selv. Som italiensk er ikke stort nok for det. Hej alle sammen! Hej og tak for at komme til vores koncert. Altså, jeg har fået information, at jeg skulle præsentere mig, men jeg har egentlig ikke det, hvad jeg vil sige. Så jeg kommer til Sicilien, jeg er italiensk. Jeg snakker norsk med en grønlandsk kurs og snakker dansk med mig, men vi forstår perfekt hverandre, så det er veldig bra. Ja, vi lager musik sammen, så egentlig det er demonstrasjoner. Språk er ikke så viktig, spesielt når du har musik som står i midten mellom oss, og jeg vil si at det har vært fra Sicilia til Grønland, ikke på nærmere egentlig, det har vært en fantastisk eventyr for meg, for en kulturelle, emosjonelle, meningen eventyr. Så tusen takk dere hadde for å komme til vår grønlandske konsert med en lille smuk eller twist av sicilianske interpretasjoner. Og tusen takk. Det næste er Ornit Babul indlægger med af Peter Olsen, og melodien er af John McBranden. Vi nærmer os din krybbe og frelser i Bethlehem, og frelser kom ned fra himlen og giver os lys i mørket. Du er stråleglansen for os. Ornit Babul indlægger med.
Mange tak. Den næste er Jesus endnu moment af Niels Petersen. Kvinden, som Gud har valgt, føder i Bethlehem. Hun ligger i stalden med barnet i favnen. Halleluja, i dag er Jesus født, Guds søn.
Den næste er Die Tasche Arbeit af Frederik Nielsen. Melodien er af Tore Borg tilbage fra 1866. De mørke skyer bringer sne med sig, så den dækker jorden. Folket bliver triste. Lys kom ind i vores indre. Julen gør en ende på mørket, og lyset består i julens samme frelser. Der er arbejde. Nu skal vi synge sammen igen. Vi skal synge Rammer og Hunder af H.F. Jørgensen. Det er den grønlandske udgave af Dejlige Jorden. Tysk melodi fra 1800-tallet. Rammer og Hunder. Oh
sammen med. Den næste, vi skal synge, det er Boethusbarnet til Karl Julius Spindler. Kom her, børn, og tak jeres himmelske far. Gå ind til krybben, hvor spædbarnet er. Salmen handler om Jesus, barnet, og hvor han lå efter sin fødsel. Også om taknemmeligheden til Gud, så glæden bevares hele vort liv. Boethusbarnet. Tusind tak på en stor. Den næste er Arthur Finsteret af Hans Hansen. Den er en amerikansk melodi. Kig op til din frelser, som tilgiver dig og dine synder. Han passer på dig og dømmer dig ikke. Han sender sin eneste søn som en gave i julen og beder os alle passe på ham i midten. Arthur Finsteret.
betyde nogle gange, når Marco kan være til stede for os og dirigere, så har August hjulpet os rigtig meget. En stor hånd til August. Vi er ved at nå til vejs ende, medmindre I har lyst til lidt ekstra nummer. Så skal jeg se, om vi kan finde på noget. Totalt uforberedt. Nasjonalmusikk Offentlig af Samuel Møller, melodi af Karoline Eller. En lille blomst spirer i denne mørke kolde juletid. Denne blomst er en gave fra vores nådige Gud. Jeg vil lægge den i mit hjerte. Nasjonalmusikk Offentlig. Ja, vi er ved vejs ende, og vi skal til at slutte med vores julehymne, vores egen Guds af Rasmus Bertelsen. Og som de fleste ved, så klapper man ikke, når salmen er færdig.
for.